Morsdag, det er en rigtig travl tid her på gartneriet PKM. Der skal man jo forkæle sin mor, og det gør man jo meget gerne ved at give hende en blomst. Og der er vi leveringsdygtige. Vi laver ca. 20 millioner potteplanter om året. Og her i højsæsonen, som er ugen før morsdag, der sender vi ca. 200.000 blomster afsted hver eneste dag, så man kan forkæle sin mor ud i hele Europa med smukke campanula. På et gartneri, der skal man selvfølgelig producere og pakke en masse planter. Og i løbet af efteråret og vinteren, der gør vi klar til, at vi kan have alle de her klokkeblomster klar til salg i maj måned blandt andet. Vores højsæson ligger i marts, april, maj. Så i højsæsonen her, der er vi vel omkring 250 mennesker, der pakker blomster. Vi er vel i gennemsnit omkring 200 på et år. Nu har vi investeret i nogle robotter. De kan ikke pakke alt det, de skal. De kan måske pakke på en dag 50.000 planter, men hvis der skal 200.000 planter ud af døren, så er der jo stadigvæk brug for rigtig mange hænder her på PKM. Morsdag betyder rigtig meget, og så er der jo også noget med, at man har morsdag på forskellige tidspunkter, alt efter om det er Sverige og England og forskellige steder ude i Europa. Så det er selvfølgelig også lidt fordelt, men den allerstørste morsdag, det er som regel den anden søndag i maj måned. Hvordan det er opstået, om det er en amerikansk tradition eller hvad det er, det ved jeg ikke, men jeg synes, at det er dejligt, at der er nogen, der gerne vil fortælle deres mor med en blomst, hvor meget de sætter pris på hende.